PlayStation 4 udkom for snart 7 år siden tilbage i år 2013, og i år, der kommer vi til at se efterfølgeren med PlayStation 5. Og derfor tænkte jeg, at jeg kan vide, om jeg kunne finde 10 af de spil, som jeg synes er de bedste spil at spille til PlayStation 4. Og fordi det er 10 års jubilæumet på PlayStation Plus, så spurgte PlayStation Danmark mig, om jeg ikke godt ville lave en video, hvor jeg også inkorporerede nogle facts om PlayStation Plus. Og det vil jeg rigtig gerne, fordi I kan så vinde et års forbrug af PlayStation Plus, hvis I skriver ned i kommentarfeltet, hvad jeres yndlingsspil er til PlayStation 4. Men før vi kommer i gang med den her video, så husk lige at efterlade et kæmpestort fedt like og abonner på kanalen. Og ja, lad os så komme i gang med den her video. Pladsen har jeg Horizon Zero Dawn, som er et eventyrspil, der er sat i en postapokalyptisk verden, hvor du spiller Aloy, som er spillet af Ashley Birch. Og jeg elskede det her spil, fordi jeg er ret stor fan af sci-fi. Og så kunne jeg rigtig godt lide det her spil, fordi mange andre sådan postapokalyptiske spil, de er meget mørke og dystre. Men det her, det var meget farverigt og flot, og ja, så var det bare fyldt med rigtig, rigtig seje robotdinosaurer. Og jeg elskede, at man i det her spil kunne overtage dinosaurerne, så man kunne få dem til at arbejde for sig. Og det er sådan super badass. En anden fed oplevelse, jeg havde med Horizon Zero Dawn, det var, at jeg var i Amsterdam for at interviewe Guerrilla Games. Og det var en mega fed oplevelse, fordi da jeg var lille, ville jeg gerne være sådan en lille bitte smule sådan spildesigner. Så det er mega fedt at høre, hvordan det er at lave spil. Og Guerrilla Games havde før lavet nogle meget mørke skydespil, som hedder Killzone. Som en ekstra lille fact, så udkom PlayStation Plus for første gang i juni 2012. Og ja, lad os så komme videre til 9. pladsen. På 9. pladsen har jeg Spider-Man, som er udviklet af Insomniac Games, som også har udviklet Ratchet & Clank. Og jeg elskede det her spil, fordi det er måske det bedste superheltespil, som nogensinde er udkommet. Man kunne godt mærke, at de har en vis erfaring med at lave spil inde hos Insomniac. Uden at spoil alt for meget, så er det sådan, at man kommer til at møde Miles Morales i det her spil, som også tager superheltedragten på og bliver til en version af Spider-Man. Og historien om Miles Morales bliver vist udvidet ret hæftigt, fordi der kommer en efterfølger til Spider-Man til PlayStation 5, hvor man kommer til at spille som ham. Og det glæder jeg mig sindssygt meget til. Derudover har jeg endnu en fact om PlayStation Plus, og det var, at det første spil, du fik gratis, det var Wipeout HD, som er et mega fedt racerspil. Og udvidelsen og det originale spil kan du faktisk spille på PlayStation 4, hvis du gerne vil. På 8. pladsen har jeg et spil, som jeg faktisk selv spillede, fordi jeg fik det på PlayStation Plus. Og det hedder What Remains of Edith Finch. Og jeg regner med, at der ikke er så mange af jer, der har spillet det, hvilket er en kæmpe skam, for det er et fantastisk spil. Og det viser også, at det faktisk er ret fedt at have PlayStation Plus, for nogle gange så får man nogle spil, som man ellers aldrig nogensinde ville have spillet. Spillet er et historiedrevet spil, hvor du spiller som Edith Finch, som tager hjem til hendes hus for at finde ud af, hvad der er sket med hendes familie. Det er nemlig sådan, at hele hendes familie er døde af mange mærkelige årsager. Og imens du spiller det, så finder du ud af, hvorfor de døde på de her forskellige meget mærkelige måder. Spillet er super interessant, fordi det fortæller dets historie på nogle måder, som nærmest kun kan lade sig gøre i spilverdenen. Og jeg synes virkelig, I skal give det et forsøg. Derudover har jeg endnu en fact om PlayStation Plus, og det var, at 64 spil, det var det antal spil, som man fik første år, hvor man abonnerede på PlayStation Plus. På 20. pladsen har jeg det spil, som hurtigt er blevet mit yndlings horrorspil, nemlig Resident Evil 2. I spillet kan du enten spille som Leon S. Kennedy eller Claire Redfield, og deres historier er sådan lidt forskellige alt efter, hvordan du spiller igennem spillet. Og spillet, det introducerede en figur, der hedder Mr. X, og Mr. X er måske en af de mest uhyggelige figurer i et spil nogensinde. Og hvis I ikke tror på mig, så bare gå på YouTube og søg på ham og se, hvordan streamere og YouTuber har reageret på den her gut, fordi han er yderst ubehagelig. Derudover er Resident Evil 2 et af de mest ambitiøse remakes af et spil nogensinde, for det er faktisk sådan, at Resident Evil 2 først udkom til PlayStation 1 for mange, mange år siden. Derudover har jeg endnu en fact om PlayStation Plus, og det er, at der er givet over 1000 spil væk, siden servicen gik i luften for 10 år siden. På 10. pladsen har jeg Rockstars GTA 5, som er spillet, som bare ikke vil uddø. Det udkom første gang til PlayStation 3, og så kom det til PlayStation 4, og nu kommer det også til PlayStation 5. Spillet har en af de bedste historier i spil nogensinde. Det har sådan en satirisk fortælling om sådan vores verden, og en af mine yndlingsmissioner er sådan en mission, hvor man simpelthen skal ind hos et firma, som minder meget om Facebook, og så skal man sådan hacke dem, og det er en mega, mega fed mission.
Derudover er GTA 5 Online blevet en af de største succeser nogensinde, og især nu, hvor det her roleplaying noget er kørende over det hele. Og jeg elsker at se det, og det kan være, at jeg skal prøve det på et tidspunkt, selvom jeg ikke er så god til sådan noget roleplaying noget. I må lige skrive, om jeg skal prøve det på et tidspunkt. Derudover har jeg endnu en fact om PlayStation Plus, og det er, at 41,5 millioner mennesker abonnerer på den her service. På femtepladsen har jeg en af mine yndlings indie darlings nogensinde, nemlig Hollow Knight, som er en af de bedste sådan Metroidvania-spil, som man overhovedet kan spille. Og jeg vil anbefale jer meget at købe det her spil, fordi det er et lille billigt spil, som jeg tror, jeg har spillet måske i over 40 timer. Det er virkelig, virkelig godt. Det er sådan en blanding af sådan platforming og sådan lidt. Det minder en lille smule om Dark Souls og Metroid og sådan noget. Og det er helt vildt godt, og jeg sad bagefter, jeg havde gennemført det, og så ekstremt mange videoer om, hvordan historien i spillet egentlig var, og hvad der skete i spillet. Og så er det faktisk sådan, at der kommer en efterfølger til det her spil, forhåbentlig meget snart, der hedder Hollow Knight Silksong, som jeg glæder mig helt vildt til. Så har jeg endnu en fact om PlayStation Plus, og det er, at hvis det var et land, altså alle medlemmerne af PlayStation Plus ligesom var et land, så ville det være det 36. mest befolkede land i verden. Og det er altså mere end Danmark, Sverige, Norge og Finland til sammen. Så det var et okay befolket land af nogle masse sådan glade nørder. Og jeg tror også, at jeg tror måske, at det ville være det mest fredelige land i verden, fordi man bare ville bekrige hinanden over sådan PlayStation Plus i stedet for. Tror ikke det? Det tror jeg i hvert fald. På fjerdepladsen har jeg, hvad der indtil videre er det sidste kapitel i Nathan Drakes historie, nemlig i Uncharted 4 og Thief's End. Jeg forguder den her serie, for jeg synes, det er en af de mest varierede spilserier, der overhovedet er. Det ene sekund, så skyder du, så laver du noget platforming, så laver du et mega vildt set-piece øjeblik, og så laver du nogle puzzles i en krypt, og det minder mest af alt om sådan en god Indiana Jones-oplevelse, og jeg elsker de her spil. Hvis du ikke har spillet dem, så skynd dig at komme i gang med at spille dem. Uncharted 4 er en af de bedste slutninger på en historie, en spilhistorie overhovedet. Det er måske ikke mit yndlingsspil i serien, det er nok Uncharted 2, men jeg synes virkelig, virkelig, det er godt, og jeg håber virkelig ikke, at det er den sidste historie med Nathan Drake. Så har jeg endnu en fact om PlayStation Plus, og det er, at Call of Duty Modern Warfare, Sonic Forces, Shadow of the Colossus, Call of Duty Black Ops 4 og Destiny 2 er top 5 over de spil, som er blevet hentet allerflest gange igennem PlayStation Plus nogensinde. Så må vi se, om de her spil bliver toppet på et eller andet tidspunkt. På tredjepladsen har jeg et spil, som alt for få mennesker her i Danmark har spillet, og det hedder Nier Automata. Og det er udviklet af en gut, der hedder Yoko Taro, og han er en meget spøjs person, men det skal ikke handle så meget om ham, fordi det her spil er igen et af de mest varierede spil, jeg nogensinde har spillet. Det er også udviklet af Platinum Games, så det er et af de sjoveste sådan hack and slash spil, jeg nogensinde har spillet. Og så skifter sådan gameplay-stilene hele tiden, så man keder sig aldrig i det her spil. Og så har det en feature, som jeg elsker, som alt for få spil sådan benytter sig af. Det er nemlig sådan, at musikken i det her spil, det er noget af det smukkeste nogensinde, og så er det sådan, at det opdelt i flere sådan musiklag, så når du spiller det, så bliver der introduceret flere lag, når du kommer i kamp og sådan noget. Det er meget svært at forklare, men når du spiller det, så er musikken helt vildt velintegreret i spillet, og det skal I prøve. Og så er spillet også et spil, som handler om filosofi, og jeg er ikke sådan en, der går op i filosofi, men efter jeg havde spillet det her spil, så havde jeg en større forståelse for, hvorfor folk sådan læser filosofi og sådan noget. Og det er der ikke ret mange spil, som har formået at gøre ved mig. I skal spille det her spil. Jeg tror ikke, jeg sælger det så godt ved at nævne filosofi, men det er et actionspil. Så spil det for delen, selvom det ser mega mærkeligt ud. Der er vildt mange videoer på YouTube, der forklarer, hvorfor du skal prøve det her spil. Og spil det. Det er svært at forklare, hvorfor det er så godt. Og så har det rigtig mange slutninger, og du skal spille det igen et par gange, for du får den rigtige slutning. Og den rigtige slutning, altså jeg græd over noget, som er gameplaymæssigt godt. Det er der ikke rigtig nogen spil, der kan. Så det er helt vildt godt. Derudover har jeg endnu en fact om PlayStation Plus, og det er, at de mest spillede spil på PlayStation Plus online, det er simpelthen Grand Theft Auto, Rainbow Six Siege, Call of Duty Black Ops 3, Destiny og Call of Duty Black Ops 4. Og det er altså de spil, der er blevet spillet allermest online på PlayStation Plus. På andenpladsen har jeg en af de bedste nyfortolkninger af et spil nogensinde, og det er simpelthen God of War. Jeg for gud af det her spil. Det gjorde simpelthen Kratos til en figur, som man rent faktisk holdt af. Og det gjorde det til en historie om en mand, som bare prøvede at beskytte hans søn. Og så har det et af de bedste twists nogensinde hen mod slutningen. Og så har det den her økse. Den er så... Ej, jeg skal ikke bande her, men det er en af de fedeste våben i et spil nogensinde. Og hvis I ikke har prøvet det,
så kom i gang, fordi det er ikke så dyrt mere, og det er virkelig, virkelig godt. Jeg håber, at det bliver genudgivet på PlayStation 5 i en anden helt vild fed sådan up-rest superversion. Giv mig den, jeg vil seriøst gerne spille det. Og så slutningen rimelig badass, fordi det ligger op til nogle ret fede ting. Og lad os bare sige, at det her det foregår i nordisk mytologi, som er mega sejt. Og det siger jeg også, fordi jeg er selvfølgelig en, der bor i Skandinavien. Og nordisk mytologi er bare badass, som man også har fundet ud af i Marvel, hvor Thor er en af de sejeste figurer overhovedet. Så det blev lidt gøjl, men skriv lige, hvis nordisk mytologi er mere badass end græsk, fordi det er det selvfølgelig. Sådan er det bare. Derudover er jeg helt vildt op at køre over det her spil, fordi jeg fik lov til at interviewe udvikleren af det her spil og ham, der lægger stemmen til Kratos. Og det var mega, mega fedt. Så se lige det, fordi der er kriminelt få mennesker af jer, der har set det interview. Derudover har jeg endnu en fact, før vi kommer videre til førstepladsen, og det er, at det var den 29. juni 2010, at PlayStation Plus gik i luften. Og før vi kommer til førstepladsen, så husk efter at kæmpe stort fedt like og abonner på kanalen. Og ja, jeg snakker meget, så lad os bare komme videre til førstepladsen. På førstepladsen har jeg et spil, som jeg gætter på meget få af jer har gennemført. Det er nemlig Bloodborne, som er et mesterværk. Jeg elsker det her spil. Det er udviklet af From Software, og de har også lavet Sekiro og Dark Souls-spillene, og jeg elsker det her spil. Det var det spil, der fik mig til at spille From Software-spil, og jeg har for nylig eksempelvis gennemført Sekiro Shadows Die Twice, som var mega, mega, mega svært. Men Bloodborne, det er sådan semi-uhyggeligt og meget mystisk, og jeg sad bagefter og prøvede at finde ud af, hvad gik historien egentlig ud på, og der er super mange videoer på YouTube, der sådan forklarer, hvad det egentlig er, der foregår. I skal spille det her spil, fordi I har den dybeste respekt for mig, hvis det ligesom mig og Lasse Vestergaard får platinum i det her spil, fordi det her spil, det er svært, og jeg har, som jeg siger, respekt for mig, hvis I kan det her. Det er ikke nemt, det her spil, og der er sikkert mange af jer, der har det, fordi det er simpelthen et spil, som har været udkommet med PlayStation Plus. Og så er det ikke så dyrt igen, og så håber jeg håber virkelig, at det her spil, det kommer på PlayStation 5 i sådan en super version, og det vil jeg købe. Jeg vil faktisk købe to af dem, måske endda tre af dem, fordi det er så godt, det her spil. Det er at gennemføre bosser i det her spil, det er måske noget af det bedste nogensinde. Man føler sig som den bedste, den største mester, når man får lov til at gennemføre nogle af de her bosser, som I måske kan se i nogle af de her livestreams, jeg har lavet af spillet, hvor jeg sådan får gennemført nogle af de her bosser. Det er så fed en oplevelse at spille det her spil og blive god til det. Fordi man er dårlig til det her spil til at starte med, og når man så endelig får gennemført nogle af de her bosser, så bliver man bare... Altså, man bliver seriøst... Jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det andet, end I skal spille det her. Seriøst, anden bossen, Gascoigne, han er hjernedød første gang, man spiller det. Og man ved, altså, jeg kan jo ikke gennemføre den her boss, han er mega svær. Og så nu, jeg kan klare ham uden at kigge nærmest. Altså, man bliver sindssygt til det her spil bagefter. Man bliver en bedre computerspiller. Man bliver en bedre PlayStation-spiller og konsolspiller, når man spiller det her spil. Spil det nu! Kom i gang, selvom... Ej, I skal nok ikke spille det, hvis I er sådan 8, fordi det er, altså, det er lidt uhyggeligt. Ja, jeg fik ham. Okay. Jeg er glad for, at I har det her på video. Tusind tak, fordi I har set med i den her video. Husk lige at efterlade et kæmpe stort fedt like og abonner på kanalen. Og husk, at du kan vinde et års forbrug af PlayStation Plus ved at skrive, hvad dine yndlingsspil er til PlayStation 4 nede i kommentarfeltet. Og ja! Så skriv lige også lige, hvad jeg skal lave top 10 om næste gang også. Vi ses alle sammen, og tak til PlayStation, fordi jeg fik lov til at lave den her video i samarbejde med dem. Så tak for det, og så ses vi. Hej hej alle sammen.